Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på GG PvP. Vi skal jumpe i noget P3. Og jeg tror også vi viser vores ting frem. Eller hvad? Ja, ja, det kan vi godt. Ja. Når vi så, hvis vi dør eller vi går op, så... Ja, og det var mega rip, fordi at den video vi optog for lidt tid siden, den crashede simpelthen. Og der vandt jeg jackpot. Men I kan gå ind og tjekke den på Hippos kanal. Ja. Der vil være link til den i beskrivelsen. Ja, hvor skal vi jumpe hen? Skal vi bare jumpe venstre? Nej, der er OK mange venstre. Ja, vi er simpelthen valgt at optage med OBS igen, fordi, eller Bandicam igen, fordi OBS det fucker for meget. Der er for mange recordings, der fejler. Yes. Okay, jeg skal bare jumpe over i venstre. Kan vi bare jumpe midten eller sådan noget? Ja, vi kan bare jumpe. Jump på venstre, vi jumper venstre. Okay, skal bare jumpe. Nej, Super Peter han skal tage pot. Ja, vi jumper bare. Jump. Hvad er det? Jeg tager lige ham her. Der er en derovre, Jø. Jø, hvor er du henne? Nå, der er du. Der venstre. Skal du ikke bare pot? Hvor er der en henne? Nå, der. Nej, han er ikke kommet op. Skal du bare pot? Jeg potter. Har du pottet? Ja. Okay, jeg kan tage ikke pot. Nå, hvor er du henne? Øj, der er bag os her, bag os. Vi gider ikke gå på dem. Ja, er du. Ja, det er også. Jeg potter bare. Jeg er nået lige præcis at potte en død. Nej, jeg måske kommer op. Jeg er på 1 liv, jeg tror måske jeg kan komme op. Jeg kommer op med et halvt liv. Jeg kan ikke derovre. Jeg er ikke helt død. Skal jeg komme ned? Jeg har pottet med. Det må du sådan. Ja. Kom, jeg er lige foran spawnen næsten. Jeg tager super på Peter. Jeg dør. Jeg kan se. Jeg har et halvt liv. Jeg dør for jer. Nej, jeg dør ikke for jer. Jeg er ikke død for jer. Jeg har et halvt liv. Godt healer, så jeg havde et halvt. Ja, jeg kommer også op med sådan en halv. Skal vi bare jump igen? Ja, jeg var skyndt. Ja, jeg skal lige sådan der. Okay. Altså, vi tager super Peter. Fuck, jeg har ingen på, eller jeg har ikke en gaps. Der kommer en. Der kommer nogen. Nu løber. Nå, okay, jeg troede vi gik på dem. Ja, det kan være det. Jeg har ingen gaps, så jeg er mega advaret. GG. Der er en, der fik i rosa der. Er du død? Nå, jeg er død. Ah, okay, så kan jeg på det. Skal vi bare se nyt sæt på? Eller skal vi ikke? Eller vi kan også bare lige... Så når vi går over, så skal vi også lige vise vores ting, imens vi tager et nyt sæt på. Jamen, jeg har allerede... Jeg havde bare det i min nye chest. Nå. Ja, jeg går bare lige over i home og vise vores ting. Det er alligevel ikke specielt meget. Yes. Det er sådan cirka vores ting. Og jeg fik lige 250 for at klare missionen. Så fik I set alt. Kit PvP. Jysk, har du nogle gaps til mig? Eller 1 eller 2 gaps? Jeg giver bare 1, fordi jeg har kun 4 tilbage. Okay, bare det er fint. Jump, skal vi ikke bare jump uden på den her gang? Lige højre. Jeg er ret sikker på, at den er lidt low. Den er lige fighter. Skal vi ikke jump uden gaps eller på den her gang, eller hvad? Jeg har købt den på den. Okay, så kan jeg ligesom bare lige. Yes, og vi runder snart de 100 subscribers, som vi synes selv er gået ekstremt hurtigt i forhold til, at det kun 3 uger, vi har været på YouTube. Ikke engang, tror jeg. Nej,
Det er vi ekstremt taknemmelige for. Så Ja, I må gerne komme med nogle forslag nede i beskrivelsen til, hvad vores 100 subs special skal være. ja. Okay, skal det have noget mad med? Okay, skal vi ikke bare pre-pot? Hvad er vi, det er venstre side, ikke? Jeg har ikke nogen gæld. Jamen, jeg har et. Ja. Jeg har bare et. Fordi jeg har ikke selv noget tilbage. Nej, det er fint. Ham der, han hacker. Jeg vil gerne lige have ham. Ja, okay, har du bare en start, som er sådan her? Nej, ham der, han fik det. Nå, fedt. Wow, så er der nogen, der slår mig. Ej, så gabler han det. Altså, nu kan jeg bare overhovedet ikke overleve. Vi tager dem. Jeg fik ham. Nej, ham der er lootet. Ja, jeg tager gaps. gaps. Jeg looter. Der var 7 gaps. Overluksus. Jeg gabber. Sorry. Ja, jeg går bare væk. Ja. Giver du mig bare lige 2 eller sådan noget? 4, 3. Luksus. Så er jeg i hvert fald lige... Jeg kan skrive bøm til mig. Han kommer loot-dealet også. Og ja, det vil han simpelthen pømme os for. Øj, nu hvor jeg har det, så kan jeg lige gå op og tage mission main. Mission main, perfekt. Så fik jeg lige en key, den spiller vi af til sidst i videoen, tænker jeg. Der er du. Jeg har på lige 1 minut til 15 sekunder. Ja. Ham der. Okay, jeg blev jumpet. Nej, det var ikke ret der med Ja, det gør de. Det var ikke ret der jumpede med... Der er en her. Jeg dør. Jeg er død. Så tager jeg bare ham her. Det kan være... Ej, vi skal ikke op til UC, det bliver for kedeligt. Okay, jeg går op nu. Der var et eller andet, der lige døde der. Et eller andet. Jeg skal op nu. Jeg gider ikke gå på dem der, fordi jeg har ikke pot mere, og jeg har 15 stars på mig. Så, shit. Yes. Jeg tænker, jeg spænder den der key af, og så kan vi lige runde af. Ja. Yes. Kan jeg få jackpot ligesom sidst? Nej, det kan jeg ikke. Okay. Skal vi så bare runde af her? Ja. Tak fordi I gad at se med. Husk at like og subscribe og alt det der. Så ses vi bare i næste video. Hej hej. Ja.